den obligatoriske start til en af de her vlogs, det er, at Smilla hun bliver filmet, altså ja, det gør jeg. Okay, men hvad kalder vi den her tur? Vi kalder den... Ikke doku, ikke solotur. Bare sådan en endagstur. Vi kalder den sviptur. Hvorfor det? Det er sgu da en sviptur til... Hvad er svip? Hurtig. En lille, kort, hurtig tur. Spir-vip-tur. Okay. Spir-vip-tur. Vi kalder den Heyday studietur. Eller Tessa-trio-tur. Ja, Tessa Trio. Oh my god. Guys, we are the Tessa Trio. Nå, jeg vil du vise på telefonen eller? Jeg gad sige det. Hvad var det for en baggrund, du havde der? Vi har faktisk vist det jo. 7 ind. Ja, det er til 11.07, og hvornår er vi der? 10:30. Og vi der? Hvad vi skal have? Jamen, jeg tænkte... Det, okay, Anna, det er fordi, i dag har vi Anna med. Hun er ny en til kanalen. Ja, men det skal bare lige sige, det er Heyday gang, så meget vores tid kommer nok til at blive brugt på Heyday. Ja, ej. Generelt. Det var fordi, det var sidste gang. Ja. Der spillede vi fucking meget Heyday. Men kun i busserne. Nej, jeg var også bare... Nå, men det var fordi, du startede jo sidste tur. Ja, det er rigtigt. Nå jo, også hjemme. Du startede sidste tur, ikke? Fuck, det er så godt ud her. Det ligner vi så et tog, det okay? Jeg håber ikke, du holder på mikrofonen. Det ved jeg ikke, om jeg gør. Det er en dårlig idé at lade det hvile på den der smag. Nå, men nu skal jeg lige vise. Ej, det er så fucking godt ud. I dag? Nej. Jeg ved ikke, om man kan høre jer, så. Hvis det er sådan. Bare hold på, så sad vi på havnebadet. Og så siger vi, stykkeblammer. Det ved vi. Fordi Anna har ikke været med os før. Nej. Og så var vi lidt alle sammen lidt i vores forskellige kriser i løbet af dagen. Og vi skulle tage afsted var i går, der var sådan virkelig værd. Anna, hun var i panik. Da vi sad på havnebadet. Ida, du fatter ikke, hvor meget panik hun var i går. Så hun blev nødt til at stå op, mens mig og Ejve sad og spiste. Hun gik bare sådan... Okay, men på havnebadet, der var jeg i krise, fordi der var jeg sådan, fuck, jeg er gået. Så fik vi løn lige i går, eller i forgårs, eller noget. Forgårs. Så fik jeg løs, men det er fordi, jeg er fødselsdag på torsdag, og det bliver lidt presset, fordi oprindeligt tænkte vi, at vi ville komme hjem onsdag. Nu har vi så booket, at vi skal hjem i morgen aften. Allerede, det bliver en kort svimtur. Men ja, okay, vi har faktisk rigtig meget krise med, hvor vi skal bo. Vi plejer altid at bo der med Line, det kender I godt. Ja, men hun skrev i går aftes klokken 9, at det var blevet dobbeltbooket. Og vi havde spurgt der i forgårs, om det var... Nej, det var ikke blevet dobbeltbooket. Det var fordi... Jo, de troede, at det var ledigt, men det var så blevet booket i mellemtiden. Ja, men det er fordi, hun skulle betale for det. Og så vidste hun ikke, om vi tog afsted. Så derfor så havde hun ikke booket det. Ja, det var svært nok. Ja. Men det kunne vi jo så ikke bo i går kl. 9, og jeg ved godt, det er lidt krise, når man er under 18. Vi har jo et sted i Rødden her. Vi havde jo booket togbilletter, så vi kunne refundere det. Så fuck noget. Så vi skal jo rundt til alle, vi kender i København, basically, tror jeg. Ja, virkelig. Og så fandt vi en af mine mors bedste veninders. Har hun lagt nøglen for os? Ja, hun vil skrive til mig. Eller skulle vi hente nøglen til mor? Enten har vi lagt den, eller skal vi hente den ved hendes mor, som boede tæt på. Fuck, hvor sjovt at tage hjem til en random gammel dame, vi aldrig har mødt før. Jeg kunne så godt Så vi skal bo i en lejlighed på Nørrebro, lige ved Nordplads, og det kunne faktisk ikke være mere perfekt. Tænk, hvis der er en eller anden koncert. Ida, ved du, hvad vi skal der? Vi skal gynge på de der gynger. Der er sådan nogle gynger, hvor man kan sidde ned. Det er fucking sjovt. Vi skal hen og... vi skal på Minas hjem. 100. Ja. Det var billigt. Ja, det var billigt. For vi skal også... budgettur. Altså, jeg skal have den samme kebab, vi fik sidst. I don't care. Så den var så god idé, at den blev rørt. Jeg føler, at vi skal på fredag. Ja, men det er jo ikke sikkert, vi kan. Nej, det er jo mandag aften. Er det mandag? Det er det. Det er den første. Vi holder fødselsdag på fredag. Ja. Vi er ikke sikker på, at der kommer nogen. Nej, fordi nu er der åbenbart den anden havefest, der er blevet planlagt samme dag. Ja, det er Der er vildt mange folk, der skal med. Med lidt sejre mennesker. Ja. Så lidt. Ja, men jeg håber bare, at vi skal spise på Absalon, fordi jeg er faktisk fucking sulten. Jeg har vildt meget lyst til kylling. Jeg håber, de har kylling. Jeg synes, vi skal spise frokost på Absalon. Det koster kun 60 kroner. Det er kæmpe. Og det er sådan lidt langt. Jeg tror, jeg skal have en 60 sekunders power, når vi kommer derhen til. 60 sekunder. Det var der, det opstod, var det ikke?
Men vi var lige gode for 60 sekunder for året. Giv det der klip langt nok. Det bliver et af dem der bliver så svært at overføre, fordi det var fucking langt. Det var 6 minutter. Det er lang tid. Ja, det er ret langt. Men det er ikke... Jeg ved ikke, om jeg skal sove, eller jeg skal høre musik. Lige nu der er vi lige kørt. Når der er slow motion. Så ja. Vi er lige kørt på Sjælland, og vi Vi er lige kørt over halv time. Der er en time til der. Nå, det gør jeg. Nej, jeg siger sådan der. Det skal altid. Og nu er vi med nogle solceller. Men hej med venner. I dag, der vil jeg vise, hvad jeg har i min taske. So, this is my bag. 40 kroner i genbrug. Jeg har en e-reskinder. Jeg har en powerbank. Altså, det er ikke det, jeg altid har med, men det er fordi, jeg gik i panik og lukkede min kuffert så tidligt, og så nåede jeg ikke at proppe resten i, så kæmpe hård vest. Det er den her, jeg plejer at have med. Den skal bare i min taske. Så har jeg min natmaske også, fordi at jeg ikke kommer. Den er virkelig kostet. Og så har jeg... Jeg er heller ikke blå eller gul, synes jeg. Jeg er cool, tror jeg. Jo, det har vi på min telefon. Min lip combo. Så har jeg min lipspray, fordi jeg er allergiker. Så har jeg min øjenlågebukker. Så har jeg min I Love Berlin lighter, og ja, det er til at bukke mine øjenlåger. Så har jeg min denne. Har den her. Teknik. Ja. Bronzer. Rundkoncealer. Anna. Jeg har den også med. En tandstik og nogle hårklæder. Okay, wow. Ja, fedt. Hvor jeg har min penge i. Din håndører. Her har jeg sådan en øjenlågebukker. Ej, sådan mangler jeg. Det gør jeg også, jeg vidste ikke, jeg havde en. Min den er ødelagt, så er min vipper, de knækker. Bruger du den stadig? Er du sindssyg? Prøv at gøre sådan her. Jeg kan ikke se, der er kommet et hul her. Så min vipper ligger nede i det her hul, fordi det klemmer sådan her. Så jeg skulle lov lige skifte den. Filmer du? Ja. Okay, min taske er fra Ingerslev, og den koster 30 kroner. En strik project. Giant Dapple. Unokort. Hej, den solbriller. Upload. Ja, med min. Fint. Hårklemme. Og favorite store. Beskeder. Why do I Så har vi mit kort og min sygesikring. What's in my bag? Det er min spillertaske. Elf Honey Blush Ralph Lauren Cream. Consent, det er fucking vigtigt. Så er vi ved at være til den med en tæt browpen. Det er den tredje. En lashpen. En pille. Og jeg har glemt faktisk. Det er min eneste allergipille, jeg har tilbage. Okay, vi ses. Det her det var opdaten fra nu. Jeg laver en transition. Vi er ankommet til København, og vi er ved lejlighed til København. Ja, og det er vildt hyggeligt. Sådan. Man kan ikke se det, men det er so cute outside. Hvor er det? Ej, Pia, what? Prøv at se. Det er langt siden, jeg har været i sådan en her slags lejlighed. Fuck, hvor er det cute. Oh my god. Ej, Shout shout out out til Ia. Ej, det var fucking... Ej, Pia, det er så hyggeligt. Ej, prøv at se, det her var hyggeligt, der her. Ej, det er baggården. Det var den. Pia, vi skal drikke morgenkaffe nærmest derude sådan. Vi kan ikke komme ud, guys. Nemt. Det minder mig om den baggård, vi gik ind sådan første gang. Ja, den der vi sneer os ind i. Ret meget. Så cute. Ja, det er det. Er det godt? Nej. Eller, det er fint nok, det er mega surt. Velkommen til køkkenet. Det er verdens hyggeligste køkken. Altså, det lugter ret sejt. Så cute. Ja, mega. Også den her er ret sej. Hvad er det? Det ved jeg ikke. Sådan en lille uro med ting på. Ja. Ej, okay, de får virkelig flot lige nu. Hvad sker der? Det er blevet sådan der. Er det altid det? Cute. Den popper, når du åbner den. Okay, så det her, det er... Der er altså, det er virkelig også cute. Sådan, vi er allerede faktisk... Pia, vi skal passe på, at vi ikke bare roder fucking meget, jo.
Vores plan er, at vi bor jo lige her på Nørrebro, så vi går nok... Det er faktisk overhovedet ikke noget med, at vi bor på Nørrebro, fordi vi har tænkt os til på Vesterbro. Vi tager til Absalon og får noget lækker frokost. Filmer du? Hvad filmer jeg? Filmer du? Ja. Crashes into to die by your side. Guys, hør det lige. Vi så mødte lige Frik Truslov. Det var faktisk ja, det var faktisk det, vi ville sige. Det var sindssygt. Han cyklede bare forbi her. Og så er jeg bare så Frik Truslov. Ej, jeg troede næsten ikke på det. Jeg var bare sådan her. Du gør sådan her. Ej, men det er fordi, jeg så, han havde AirPods i, så jeg var sådan, okay, hvis jeg råber, så kan jeg lige blive kørt. Ja, det var cray. Nej, for jeg dør. Han var sådan, altså sådan, jeg ligner en flue, det var sådan day run. Og han havde solbriller på. De der solbriller hårdt. Ja. Ej, og det er hans alene hjemmevlogs. Altså, kan du huske de der hvide nogle? Jeg kan huske nogle hvide solbriller. Ja, præcis, du sætter dem på, ikke? Jeg skulle bare have råbt, jeg lige noget flue. Ja, for nu får vi noget filterkaffe. Og der kom en mand hen, da vi spiste. Og noget water. Og spurgte, han skulle tage billeder af os. Det var fandme ikke kædet. Det var vildt underligt. Og det var... bare, ja. Zoomer du hele tiden? Ja, det er så sjovt. Men det var vildt underligt. Og så tog han sindssygt mange billeder af os. Ja, det var. Og det var lidt akavet. Jeg vidste ikke, om jeg sådan skulle smile eller hvad. Nej, jeg var sådan lidt, jeg sad bare lidt ved, det er sygt mærkeligt. Jeg kom bare over. Jeg skal lige vente på min ven. Skal jeg lige tage et billede af jer? Så han var ret underligt. Alle tre sammen. Jo, det. Ej. Jeg kan ikke sidde fast i en situation, at overfor os ved det bord, der lige sådan derovre. Der sidder der faktisk en der fra nederen forældre. Det er sådan derovre af. Ej, stop. Hej, nu skal vi skrive dagbog for, hvad der sker. Jeg ved ikke, om jeg fik starten. Så begynder du bare at skrive. Det er sjovt, du altid skriver på store bogstaver. Det gør jeg faktisk. Det gør mine forældre også. Min mor, hun gør det altid. Det er så pænt. Det scrapbook gjorde du, og jeg var helt almindelig stolt. Det er så pænt. Jeg elsker det. Fordi det giver mig sådan mother. Ja, det er præcis som jeg må skrive. Hvad skal vi overhovedet skrive? Lige nu så er vi på Absalon. Vi har lige fået mega munchie. Jeg skriver det med små. Ja. Stop. Stop. Den siger lige fokusere, den gider ikke fokusere. Yes, go. 6, 7, 8. Jeg har lyst til at kunne rave. Tror, at jeg har glemt. Nej, det var ikke. Det er også lige meget, vi er. Jeg har lyst til at kunne svare. Vi skulle sige det. Svar, hvordan jeg går og har det. At forhånden er jeg blevet mit eget marked. Lav en rap-version. Nej, harmoni sådan. Nå ja. Ja, mine hænder. Så er det på selv. Smagen af salt i. Done. Nogen, der kan genkende stedet, hvor vi er. Smilla. Smilla, vis det lige. Hvor er det der hvide bord? Han sidder over på et bord. Gud, det er den sang. Den der kender. Det er din yndlingssang. Okay, skal vi lige lave en gårdtur? Jeg tog lige døren, men bare det. Har du det? Står lige der. This is crazy. Jeg troede, der kom en. Hvad? Film på det. Jok. Hvis han kom, så skal vi have det på video. Ja. Ej, hvor er Det er lidt. vi har været inde. Jeg troede, der kom nogen. Se, lidt favor. Det var Kira, som smagte favor. Der er han. Der var han sgu. Der er sådan nogle cute, sådan nogle collage, hvad hedder sådan noget? Montageklip. Jeg elsker de her to film. Bruce og Marty. Så cute, de her. De skal I spørge mig. Så. Jeg prøver lige den her. Jeg ønsker den her. Der er obsessed med striber. Ja. Det er det flotteste. Der er faktisk lige på det her. Det er mest for folk. Ja. Der er ikke nogen herinde. Jeg tror ikke, du vidste, jeg filmede. Jeg tror, du ville lave en prank på dig. Nej, jeg styrer det.
Altså, man ser meget pænere ud, hvis man har et sådan spark ind i øjnene. Forstår du? Altså, hvis der nu er et lys, der kommer dernede fra, så ser man pænere ud, fordi at... Kan du ikke se, hvis man har en lille prik i øjnene? Altså, hvis man gør sådan her, så sådan... Ej, man får det i stedet for vinduet. Okay. Det ved jeg ikke, der er noget galt. Der er sådan noget galt. Thumbnail. Hvis jeg alle sammen gør det. Ej, jeg vil give mig jeres. Er det ikke et andet, hvis Højere op, Smilla. Med din arm. Er det ikke et andet, hvis man står stille sådan i lang tid, så fryser den sådan? Picture my ghost. Så kan man altså stå stille, og så skal den sådan fryse. Okay, vi ender på dem her. Ej, fuck, jeg sidder på et bord. Ej, jeg tænker også sådan, det var lidt hårdt. What? Ej, for sjovt. Har vi købt andet end t-shirts? Klip Det bliver du bare ud, når det er Klip. Vil du tage der ligger ned? Er du med? Find din blade. Guys. Ja, så jeg købte det her. Købte du også? Købte vi de samme farver? Ja, det købte jeg til. Den var min så. Det er, de ligger lige der. Blood, de ligger lige. Hvis I gamle ved det, 9-11 år gamle, så små er vi nemlig. Rød har jeg købt 2 sorte, så en pink, eller sådan det så mørkeblå. Okay, vi har købt Green. grøn, Palestine. rød, sort. Det er faktisk hund. Så det var det, vi har købt. Er I klar til det vildeste? Det er faktisk det eneste, vi har købt, men fra 20 minutter siden var vi inde i en record store, og så købte jeg 5 af dem. Call me by your name. Ja, så nu unboxer vi, og den skulle gerne være pink, og der skulle gerne være 2. Og jeg har faktisk ikke en pladespiller, så det er lidt underligt, at jeg har købt den. Nu må lige komme hjem til mig og gøre dem. Der er kun 25.000 af de... Ej, piger på mig. Nej, tag den med på fredag. Ej. Jeg er klar til at se. Nej. Det er løgn. Nej, 6. Klokken er 6, og vi skal have noget aftensmad snart. Vi vil gerne på Fabro. Og vi tænker sådan, at der er nok ikke er så mange på Fabro, fordi det er mandag. Men det er der altid alligevel. Så nu skal vi faktisk bare lige skifte tøj, og så skal vi afsted. Så det var vores hår. Okay, Smilla. Vi glemmer vi ikke eneste, der bor her. Jeg slipper på hvor vi må hjem. Der falder søs på den. Der falder fart frem på. Okay, outfit check. Superstars. Sarah jeans. Det er også regnjakke. Lommemarkedstaske. Klemmer fra Chow Chow. Øreringen. Cheap bitch. Øreringen Stine Vind eller sådan noget. Jørgens sweatshirt. Den der trøje, der går sådan her. For lige til. Adidas Superstar? Nej. Adidas Specials fra Berlin. Mormors bukser. Min mormor. Hvad er den her fra? Genbrug. Genbrug. Jørgens. Fra Berlin. Genbrug. Også. Ej, det er Stine A. Og du har næsten ikke det der tøj på. Stine A. Nej, det er faktisk kun vores. Lipholm. Og Jewelry Spy. Det var ikke. okay, I have Mine special sko, og så har jeg these pants. Fuck, jeg glemmer altså hvorfra. MAKD. Den er fra... Shit. Ej, jeg vil sige. Og så har jeg den her, som er faktisk fra Mads Nørgaard. This is... Det må jeg spørge I om. Den er fra Milan. Nej, Napoli. Så lige det var Så har jeg den her taske, and I know you're all are jealous of it. Og den er fucking genbrug, desværre. Det er faktisk alt, man kan se det. Det kan sgu ikke læse. De her jeg kan faktisk ikke helt huske. Ej, de er også fra Folkeskine. Og så har jeg nogle ringe, jeg ved ikke. Det er nogen, jeg har arvet. Og ja. Ja, hvor det skulle være lige. This is from... Nej, jeg kan ikke, hvis det ikke Jo, altså Så ja. Og hvis vi ikke har sagt det, så skal vi på Fabro. Altså, Smilla, vil du ikke Jeg håber. Men vi skal på Fabro, og vi rammer Fabro, og vi håber, at vi kan komme ind. Og nu smutter vi udenfor der. Wow, røde læber der. Tag du en dab. One hairs. Ej, Mr. Trick. Sky is grey. Oh, cool girls. Hvad fanden? Nå, vi ses guys. Bye bye. Guys. Der er sket en masse ting. For det første er min stemme blevet vildt underlig. Og for det andet... Nej, men den er faktisk... Nej, fordi piger, jeg kan... Altså, det er sådan her, den rigtige er.
Okay. Men så vil vi tage på Fabro. Smille, det er en af dine lange updates, hun ind. Vi ville tage på Fabro, og så havde de fandme lukket. De havde lukket. Så det var rimelig sindssygt. Vi vidste ikke helt, hvad vi skulle gøre. Så vi gjorde det, vi altid ville gøre, og bare tage på os. Og det var en lang og hård tur, men det var sgu det værd. Det var virkelig lækkert. Vi fik en nummer 5 og nummer 10. I can recommend. Det var sgu lækkert. Ikke nummer Loki, lad mig tage nummer 10. Nej, jo, nummer 10. Ikke til den. Ej jo, jeg synes faktisk. Nej, jeg kunne ikke lide den. Det var Men en tøvligt. jeg vil sige, at jeg havde ret på det. Jeg har lige været inde og købt slik. Så nu skal vi hjem og se film, Det er også fordi en nostalgi. vi bor i en lejlighed, så vi har jo ligesom et fjernsyn, og så kan vi se film. Ja, og vi skal se Bohemian Rhapsody. Ja! Ja. God idé. Nej, men jeg vil gerne have den her. Jeg kan godt lide Sarah. Ikke fordi jeg vil sige Sarah, men jeg har de her bukser, der er virkelig gerne. Så jeg ser lige, om de er derinde. Kan I se, hvad der kommer der? Bussen. Ida, jeg troede lige, det var et eller andet sindssygt. Altså, vi lavede aldrig vores TikTok. Det er vi gerne i Aarhus, fordi de begge to til Aarhus, vi bor på vores. Min far boede i Randers. Det er så med. Så det er samme sted. Og så... Ja, guys, nu har vi fået pakket vores ting. Og nu skal vi smutte. Så nu... Ja, men vi har jo kommer tilbage hertil. Ja. Nu skal vi smutte ud og explore Copenhagen. Vi skal ud og spise mad. Så we are leaving now. Ja, og jeg skal have nogle parodiller, fordi dem jeg købte i går, jeg har mistet dem. Det er sindssygt, vi har ikke set andre, der bor her. Eller sådan, vi har ikke hørt en lyd fra andre end os selv. Nej, det var ikke. Jeg tror også, vi har lagt meget i gang. Det tror jeg også. Ja, altså faktisk, vi havde tænkt os at filme i går, vi gik i seng, men vi glemte det. Men fuck, det var ret sjovt i går. Ja, det var fucking fun. Nej, det tror jeg ikke. Vi så faktisk en hel film i går. Altså, jeg havde ikke hørt, at vi skulle se alt. Nej. Det var nok længere, end jeg troede. Ja. Så nu sidder vi på kiosk, og vi har fundet et sted, hvor der er en læg. Så nu hælder vi juicer. Minas var... Ja, så det er sgu lidt festival. Jeg er blevet syg. Så vi deler sgu en pakke Panodil. Jeg købte det nu. Det var ikke fedt. Og vi har taget bolle with kerne. OG slow green. Altså, sidste gang var bollen lige. Eller bollen. Ja, der kom en stol med. Nå, vi kommer tilbage med en update senere. Har de den her tulipaner? Smille, prøv lige at vise, hvad det er, du vil få. Jeg filmer det, fordi vi har let efter den her til Anna. Og vi var sådan, de har den ikke nogen steder, så vi var sådan, fuck, vi får den ikke. Har de den bare her? Virkelig casual. Han var bare sådan, ja, vi plejer at have virkelig mange her. Nej, fordi noget er mere i Sjøborg. Hvis jeg havde en pladespiller, så har jeg nok købt altså sådan flere, end så havde jeg købt sådan 3. I skulle have set Anna, da hun fik den der blad, hun skreg low-key ud i butikken. Ja, mens han gav den til sådan faktisk. Guys, Der skete det. det er vildt, der kunne ske. Den her person, det havde vi faktisk ikke tro håb på. Nej, det tror jeg. Det er der ikke sådan ting, der kan ske. Sådan, det er sådan, hvad fanden. Vi mødte lige Lars Rante. Det er nu lige kommet med lavet. Vi har lige været over for at spise på aften der. Drikke på aften. Drikke en kop kaffe. Og Anna fik vand. Det er hun er. Se. Bedsteviser. Spille bedsteviser. Men det var alt for svært. Og nu har vi lige mødt. Altså, det var sindssygt. Altså, det var fucking sjovt, fordi Vi mødte ham på Isegade. Ida var sådan, Lars, må vi tage et billede? Nej, jeg sagde det ikke på den måde. Lars. Nej, jeg sagde bare, Lars, må jeg godt få et billede? Ja, han sagde sådan, pas på, at I ikke bliver kørt over. Men virkelig sød, han stod og ventede på os. I'm sorry, men i starten, da vi lige sagde, så troede han var lidt rude. Ja, det troede jeg også. Nej, han stod midt på vejen. Sådan her. Jeg troede også, han var sådan, ja. Han var bare sådan, ja, det må I godt. Og så gik han over. Jeg var også bare kommet til vejen. Fuck, sker der. Nå ja, Anna, hun har jo købt plader. Jamen, Hun fik det her net med. Vi skulle i dag. Hun fik det her net med, som normalt koster 100 kroner, og han gav det lige til hende. Cute. Så sagde han sådan til mig og Smilla, ej, jeg ikke var mega misundelig. Nej. Men det var da mega sødt af ham. Nu har vi været på gyngerne. Nu har vi været på gyngerne. Og ja, det var bare lige det. Vi har spist.
tror, Vi stjerker. hvis vi stjerker. Og guys, der er nogen mænd, der prøver at købe højere end os, men det kan vi sgu ikke. Fuck de sidste. Vi har haft det virkelig griner med det. Vi har fået det kæmpe. Ida, hun gjorde det sjovt for sidst. Men de her køkker ikke. Hvis I er OG-fans, så har I set dem før. Vi skal ud og købe en gave til Ea, som vi har boet ved. Det var så slasket. Okay, nu har vi lige været op og stillet. Vi købte sådan en lille plante til Ea, og den kunne lige og holde en mini-pause. Og nu skal vi lige hurtigt ned i Netto. Er det ikke Netto, vi tager den? Jo, nej, jo, Netto. Jeg tror, Netto er den nemmest. Ja. Bare lige købe lidt til toget. Yes. Lidt majs, og frugt. Fordi vi skal jo tage toget 7:15. Og vi er først hjemme 23:20. Men vi er overhovedet ikke sultet nu, så vi køber bare lige lidt. Ja. Jeg tror ikke, vi kommer ikke til at spise aften. Vi kommer nok bare til sådan... Ja, vi snakker bare lidt på vej hjem. Så ja. Okay, vi er i Netto, og vi har købt det her indtil. Så skal vi også lige normalt og købe noget chokolade, fordi jeg fik noget i går, Så det kan vi også have. Ja. Ida, var der andre smag? Ja, der var mange andre smag. Den samme slags, som var firkantet. Ja, ja. Tager du den der? Tager du den der? Det her, det er jo vores favorite. Favorite. Er det Nicki Minaj coded? Ja. Også med vindruerne. Nu skal vi bare i normalt. Ej, skal vi lukke den for snakken? Guys, får jeg et sted, hvor man kan gå. Bare lad os gå til normalt. 10 sekunder. Vi vil sidde på bordet her, og så har vi lovet sidde der, hvad det til. Og så siger vi det med jer i stedet for sådan, fuck. Jo. Nej, det var fordi jeg kunne gerne selv. Skal vi bare gøre det? Ja. Wrong key. Vi kan se... Det kunne blive... Er det take 2 thunder? Toget. En med skoene. Just one light, the doctor will show, little redhead must go. Ja, nå ja, vi har købt en blomst, og så har vi skrevet der kort. Vent, det fokuserer ikke lige. Ja. Så er vi lige ved. Goodbye, very beautiful lejlighed. Nej, altså. Wow. Så er vi smuttet. Øj, det er så dårligt. Ui. Nu går jeg på min telefon. Crispy caramel. Ja. Gør den det? Så bare chokolade med salt i. Gør den det? Det synes jeg. Crispy Carrie. Og så mener hun er høj. På drugs. Ja, nu gør jeg. I wanna go to a bar. Hvad er det, de sagde? I don't go out. I don't want to go out. What's the point of being an American and then going to an American bar when you're not in America? What did you say? Yeah. Okay, vi bliver hentet af Anders mor. Som skal kysse. Nej. Okay, vi sad og filmede i lejligheden, det tænkte jeg god tid. Og så kiggede jeg det på mobilen mig, I det gør det sådan 10 samtidig, så jeg sådan, hvis vi faktisk skal gå, der var klokken sådan 9 minutter over. Nej, det var 6 år. 6 år, der ikke jeg så den med. Nej, det var 9 år. Nej, det var 1906. Det var 1906, da vi kiggede kamera, og der sad vi stadig så filmede alle tre. Du siger, nu blinker den, at den ikke har så meget strøm. Skynd jer. Det gør det tid, ja. Så skyndte vi os ud af døren, og vi løb alt, hvad vi kunne, og vi kunne finde noget, så vi havde lidt nøglen. Ej, vi skyndte os ikke særlig meget der overhovedet. Vi har faktisk overhovedet ikke stress på sådan. Vi gik bare ud af døren. Vi var sådan lidt, okay, det betyder. Vi kunne ikke finde nøglen, men det var fordi, han sad i døren, og vi sad i døren udefra hele Nå, tiden. ja. Halvanden time. Så smuttede vi, det var sådan lidt, vi skyndte os faktisk ikke rigtig. Men så lige pludselig, så tænkte vi sådan lidt, men det tager faktisk ret lang tid at gå over. Vi tog bussen til Nørrebro station. Og den tog fucking lang tid, den der bus. Ja, det skulle bare være gået.
Nå, men så endte metroen bare med at tage fucking lang tid. 225 minutter. Ja. Det var bare sådan endnu mere panik. Så sådan noget. Ja. Men klokken, vores tog, det gik jo 1944. Og klokken, da der var 6 minutter til toget kørte, der var vi stadig nede i metroen. Altså, man skal jo lige ind ad indgangen. Og ned på, og ind og tjekke hvilket spor, og så ned på rundt. Det er rigtigt, men vi ved det. Altså, jeg var bare Så sådan, da vi kom her i toget. Altså, jeg var sådan, okay, logisk. Ja, jeg løb foran, fordi det var mig, der skulle løbe ind og tjekke sådan. Jeg var sådan, skal jeg bare ikke. Det var mig, der skulle løbe ind og tjekke hvilket spor, og sådan, fordi jeg kunne med tog. Og så, jeg skulle faktisk være foran. Men nu er klokken 23.09, og vi var røde i hovedet, da vi kom her. Solen skinner, vi skal hente ud i dag, og jeg håber, hun går lidt langsomt og i moment. For jeg har lagt en plan for os, så vi skal